Okay, den optager nu. Vi vil gerne have lov til at lave en video til vores største fan. Mathilde. Mathilde Brandt. Mathilde Brandt. Nej, jeg ventede ikke cola igen. Det er ikke min cola dag i dag. Ej, vi vil bare sige tak, fordi du altid er der for os. Ja. Okay, bare sige tak. Tak. Fordi du altid støtter os i de hårdt til tider. Okay, sådan der, nu kan jeg godt, fordi nu kan jeg ikke. Tak fordi du altid er der for os. Det sætter vi stor pris på. Tak fordi du altid vil se vores videoer. Vores trofaste fan. Okay. Hej, Mathilde.